Skudepisoderne i dag og i går i København får altså også opmærksomhed fra udlandet på en anden måde. Her er det Tysklands udenrigsminister Frank-Walter Steinmeier, der er på besøg hos sin kollega i Perus hovedstad, og på en pressekonference udtrykte de altså begge to medfølelse over for ofrene ved angrebene i København. Diesen Anschlag aufs Schärfste und die internationale Gemeinschaft, wie die Staaten, jeder für sich, werden sich dieser Art von Terrorismus nicht beugen. Wir stehen ein für die Freiheit und wir wollen sie für unsere Menschen in unseren Staaten erhalten. Extendemos de parte del pueblo, del gobierno del Perú, nuestras sentidas condolencias a las víctimas que han perecido en este atentado terrorista. Ja, det tyske politi har støttet det danske politi i jagten på gerningsmanden. Det fortæller DR Nyheders Tysklands korrespondent. Politiets indsats fortæller, at de har primært været koncentreret om den dansk-tyske grænse, hvor man allerede var til stede i går eftermiddag, så forstærkede tilstedeværelsen omkring kl. 22.30 i går aftes. Vi har set billeder derfra, at de er til stede med tunge våben, og at de kontrollerer, så vidt jeg er informeret, samtlige grænseovergange, ikke mindst motorvejen A7, altså som kommer fra Danmark og fører ind i Tyskland ved Flensborg, hvor man har oprettet afspærring